rent lyst. De presser rimelig godt på, og jeg synes egentlig, at de skaber også nogle enkelte chancer, og vi vidste, at hvis vi holdt momentum og tempo i kampen, så ville de til sidst i kampen også knække over, og det formår vi at gøre, og ja, vi scorer tre gode mål. Så en lidt blandet kamp, synes jeg, men super fedt, at der er så mange medrejsende fans, der kommer med til kampen i dag. Det betyder rigtig, rigtig meget for os, så det var dejligt, at vi kunne give dem tre point. Kan man mærke det inde på banen? Eller? Ja, det kan man sagt. Jeg håber bare, at der kommer flere af de udebaneture, hvor der kommer så mange fans med. Det betyder rigtig meget for os, og ja, det er en god gave, at vi kan give dem i dag. Noget i at blive nervøse, nu har Marienlyst været lidt uheldig i de sidste kampe, men måske ikke har fået de point, de helt kunne have håbet på. Noget i at blive nervøs derinde? Jamen, jeg synes, at Marienlyst spiller god fodbold. Man kan sige, at de kan spille frit, da de ligesom ikke rigtig har så meget at spille for igen. Jeg synes, de har nogle gode spillere, og altså, de skaber også nogle gode chancer mod os, og de rammer træværket, ikke? Og om lidt held, så kan de selvfølgelig også komme foran 1-0. Men igen, det jeg synes bare, at holdet viser klasse igen i dag, på trods af, at det måske ikke var den bedste kamp, men vi tror på det helt til sidste ende, og det gav på. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.